sammen, og velkommen tilbage til en ny video. Som I læste fra titlen, så har jeg FIFA 14 squad-billeder. Det her det bliver nok kun en engangsvideo, men jeg synes, at det kunne være sjovt. Og tak til Thea, min søster, for at filme, så lad os begynde. Så nu er vi så her, og det her det er bare sådan random squad-billeder, men nogle spillere, som jeg godt kan lide. Så i mål, der har vi... I mål, der har vi... jeg skal bare lige på her ja, og se i min klub. I mål, der har vi... undskyld. Men i mål, der har vi Adler. Jeg synes, han er rigtig god. Fordi jeg spillede nogle spil med ham, eller nogle kampe, og han er faktisk rigtig god. Og her i centerback har vi Hummels. Han er også en rigtig god centerback. Og ved siden af Hummels har vi Benatia. Ham synes jeg faktisk er rigtig, rigtig god. Hans stats faktisk var godt. Hans defending er 87. Og i CDM har vi Luis Gustavo. Jeg synes også, han er ret god. Jeg kunne også have valgt Xabi Alonso, men han er bare så mega langsom. Og venstre bak har vi Alaba. Han er rigtig hurtig og rigtig god. Altså, det er sådan, jeg kan sige, det er det eneste, jeg kan sige om ham. I højre bak har vi Lahm. Det er sådan lidt Bundesliga-agtigt. Men i højre midt har vi Lahm. Her, der skal vi faktisk ikke have en højre midt. Her tager vi en højre ving, som der bliver Pedro. Jeg har en form Muller, men jeg synes Pedro, han har spillet rigtig godt for mig her det seneste tid. I center offensiv midt har jeg puttet Diego, fordi at han linker både med Gustavo og Pedro. Og venstre midt, der har vi faktisk også en venstre ving. Og det er simpelthen Royce, som jeg putter her. Royce, han er rigtig, rigtig god. Jeg har spillet jo kampe med ham, og han har bare scoret totalt meget. I angriber har vi Negredo og hvor er han? Aubameyang, han er rigtig hurtig, så det er derfor, jeg har puttet ham i holdet. Og så tilføjer vi bare lige en træner til sidst. Og han skal være i Bundesliga, lad os se om jeg har en, det tror jeg ikke. Så jeg tager bare ham her. For no reason. Men det her, det var mine squad-billeder. Nu tager jeg lige kameraet. Se. Her er mine squad-billeder. Og... ja, det var sådan set det. Ja, jeg synes, at det er et rigtig godt hold. Undskyld, at I ikke ser kampen, men det gider I nok ikke. Men det var så det. Ja, og det gider I slet ikke. Tak til Thea, som blev filmet. Så det var det. Hej hej!